Og det der, det var Jonas, vores kreative direktør for Goodjob, som overhovedet ikke er blevet nævnt. Ja, vi har nævnt nævnerne lidt, og så har vi slet ikke sagt. Ja, vi har snakket om. Vi har ja, du er simpelthen. Og problemet er, at han er både lækre end os, og yngre end os, så ja. Ham har vi fuldstændig ignoreret. Det er derfor, vi gør det jo. Ja, sådan er det tit. Så får man ikke Tanja noget, Pedersen, jeg tror, det er hende. Er det hende, der har vundet? Jeg vil rigtig hun gerne har vundet Kære Troels Kær med Rom. Jeg vil rigtig gerne få Kære Troels Kær med Rom og mig selv med GHD'en. Ja. Mit største julegaveønske. Dit største julegaveønske, Tanja Pedersen, ja. Det er lige blevet hvor gammel er Tanja? Kan man se det? Det er et helt hvor gammel er Tanja? Ja, hun er, okay. Tanja, hun er voksen. Hun er voksen kvinde. Godt. Ved du hvad, Tanja? Så er du garanteret også gift med en voksen mand. Så jeg smider lige den her oven i hatten. Ja. Men jeg prøver at låne og jeg ved godt, du kan ikke få dig til at sige det til ham. Og, og du har, der er lige det her ene hår, der irriterer dig længe. Så bare giv ham det. Jeg vandt den på Kusum, så kan du bruge den, hvis du vil, skatter. Ja, jeg vandt den bare. Ja. Ja. Så brug, og så går der lige præcis 5 minutter, så kan du høre. Det er ufart, det er noget andet, nu lige. Nå. Nå, nå. Den smider vi lige over i hatten. Det er helt andet. Det er jo, det er jo og det er også, tillykke, det er voksen snak. Tillykke med det, Tanja. Men det er jo helt, altså, der er du helt off, Jacob. Men Tanja, det ved du nok selv. Og det skal vi ikke signere dig med. Nej. Men, så. Nej, nu har vi et præmier. Nu har vi 200 pause lidt. Så kommer vi tilbage med nogle vilde præmier. Idiotisk. Vi sagde, at vi stopper klokken 10. Vi har kun været her i 10 timer. 12 timer. Jeg har hørt om en fantastisk lille pige. Nej! Det er rigtigt. Det var rigtigt. Det var også en pige, der skrev før. Hun viste sig gerne med den der krøljern her. Hun har ikke råd til det. Det er snart jul. Og vi kommer til at give det. Hvad hedder hun? Olivia. Og Olivia... Hvad gør vi med det? Og ja, hun er, du ved, hun er, jeg siger, det er jo ikke voksen, og jeg siger, det er ikke voksen, det er en lille pige, og hun er ikke, jeg tror også, hun er for, hun simpelthen, det ville være ulovligt, hvis hun fik et arbejde for at tjene penge, det ville ikke? Ja. Hvad skal vi gøre? Hvad gør vi med det, for jeg tror, vi har givet det væk, Jacob Ritzgaard. Og det er også derfor, jeg er sådan lige Olivia, lidt dårlig smag i munden. Olivia, vi finder et krøljern til dig. Nej. Ej, hvor var det fint. Men skal Olivia lige skrive en besked også ind til Kulsjøm måske, eller hendes mor eller et andet? Jakob. Jakob. Der kommer nok lige en besked til dig om krøljern, som lige er udannonceret. Oversætter du for ham? Det er godt. Sig det. Godt. Han har lige oversættet. Der er krøljern på vej.
Der er sikkert en mor, vi er, lige ved at skrive. Vi er et krøljern nede, og vi skal finde krøljern ekstra. Vi skal finde krøljern. Der er rød i... Og det skal godt et. Ja. Flot et. Og vores hjerte er blevet knust. Vores hjerte blev knust meget? Er det ikke rigtigt de sidste, halve time? Sådan. Nå, det var også... Mit blev knust, dengang vi lavede... Mit blev knust, da jeg var en ekskæreste. En sur ekskæreste. I det rollespil, vi havde. Ja. Det er lige meget. Som havde glemt det. Det er også kæret, Jacob. Ved du, hvad jeg godt tænke mig at høre? Nej. Jeg kunne godt tænke mig at høre fra nogen af drengene. Hvem skal ud i aften? Er der nogen? Eller pigerne? Lige så vigtigt. Fordi så kan det godt være, at vi har noget, der lige kan spice turen en lille smule op. Er der nogen af jer, der skal i byen i aften? Og hvor skal I byen? Jeg er faktisk selv lidt i tvivl nu, om jeg skal. Skål. Ja, vi har også været i gang lang tid. Ja, hvis der er nogen, der er i Aalborg skal i byen, så kan de jo passende komme forbi og hente os, fordi at vi trænger til lift. Der er ingen af os, der kan køre bilen mere. Ja, skål. Skynder vi at drikke, så vi... Nu kunne vi godt præcis. Okay, jeg kan lige sige det her, ikke også? Det her, det er skal freestyle. Skynder vi ikke kan køre. Det har nemlig ikke været hele dagen. Men vi fortsætter jo efter klokken 10. Vi skulle være stoppet. Men jeg tænker bare, kunne man måske få nogen ude fra din afdeling til at komme ind med noget slik? Ja. Sidder der en ude i din afdeling? Sidder der måske... Kan du måske lige... Kan du komme en opfordring der, Nadia, til din afdeling? Tina, kan du eventuelt lige komme herud med lidt snoller? Vi trænger til noget slik. Nej, det bliver, nu bliver det også lidt internt. Nej, ikke den der, Lennart. Nej, det skal være rigtigt. Lennart, tag den tilbage igen. Det skal være rigtigt. Hvad er du simpelthen tøs for dem over slikket? Prøv at trykke på. Hvad sker der, hvis du trykker på den gule knap der? Okay, lad os lige tage en scene for Jan Poenegade. Skål. Ja. Sådan der, ja. Hey, hvad hedder det? Klokken er ved at være mange. Politiet er bange. Hold da kæft, mand. Ved du hvad? Du er klar til at hjem. Jeg tror altså, når jeg ser hjemme, så skal I sige, nej, Jacob, bliv her. Bliv her, Jacob. Nej. Altså, det er godt, bliv her. Nej, hvorfor skulle jeg blive? Jeg skal gå hjem, jo. Ja, så står jeg bare med selv. Jeg skal sige, nej, Jacob, du skal blive. Nej, jeg kan lige så gå hjem. Ej, skal jeg? Det er kun dig, der kan blive, fuck. Hvis du ikke bliver, så er der ingen Jacob. Og festen dør, hvis jeg... Ah, okay, så bliver jeg lige lidt længere. Du kan godt blive. Jo, så er det typisk... Jeg får besøg hele vejen fra København, og hvis jeg gerne har... Åh, nej, der var en, der vil have et selfie mere herovre. Jeg går lige over og tager et selfie mere. Okay, undskyld, jeg er afbrudt. Undskyld, jeg er afbrudt hele aften, men folk kan bare have selfie, så... Nå, okay. Men vi skal simpelthen lige bruge... Vi mangler noget slik ud fra din afdeling. Er der nogen, der skal i byen i aften? Jeg tror ikke, at dem her over bag, vi skal, for de skal faktisk møde igen her klokken 8. Yay! Det var der er, se, nu skriver folk kærlighed, Nanna skriver kærlighed. Jeg tænker også, altså det kan her... Kan du sætte besked op? Kan jeg gøre det her op? Vi har været fuldstændig crazy lang tid her på, på lageret her. Og er gået over tid og har fået rigtig mange, og det er vi sindssygt glade for. Og det er ikke kun os, der har det, er også folk baby og folk, der render rundt på lærer, og folk, der sidder derude i supporten og så videre. Her har vi vinder også en der. Nadia, hun faldt for den. Ej, men det er jo en sikker vinder. Tobias, ikke? Yes. Elektrisk vinduesvisker. Jeg er spændt på, hvad den virker. Det er så smart. Det er smart. Ja, det er det virkelig. Smart. Du skal skrive en besked ind til... Han sidder klar derinde. Ja. Det er sjovt, det der, besked, sover det der, altså. Du sagde, at det har faktisk aldrig været rigtig sjovt. Nu kan jeg bare ikke stoppe igen. Men problemet er lidt i den her joke, det er... Jeg kender det godt. Hvis man er kommet ind på en rille, så er det der, man har med. Jakob sidder derovre og skriver besked til ham inde på Facebook, så får han en med din navn og adresse, Tobias. Og du har vundet en... Tobias, der har vundet en... Windows-pusser. Lige præcis. Jeg synes, det er ret imponerende at se, hvor mange der egentlig ser med her. I kunne vælge at se traditionelt tv. Jeg tror, Danny, han skriver her, han skal i byen, i bundebyen Iskast. I Odense. Så skriver Tobias her, han skal lige en tur igen. Tobias, det kan være, vi ses senere, så skal du give en drink. Tobias, hvor går man hen? Thomas, det er jo mange år siden, han så har været ude og strække dansebenene. Ja. Hvis vi overhovedet ender nogen som helst sted, Jacob Risgaard, så står vi et eller andet sted. Altså, ja. Så står vi bare. Thomas, jeg er simpelthen ked af at sige det. Jeg kan godt forstå, at du er træt, og du har lavet fjernsynet i 12,5 time nu. Det beatbox her, det slipper du simpelthen ikke for. Det gør du ikke. Kom så. Kom så. Jeg sidder... Hvor ser du det hen? Er det bare noget, du selv siger? Nej, altså, det skriver det. Hele tiden. Prøv at se, det står hele vejen. Min bror skal i byen. Okay. Ja. Hvorfor er det hele tiden det der kamera der? Det der kamera der, det skal kun køre på et eller andet produkt. Han fatter ikke en skid ham derovre. Jamen, det gør jeg ikke nu. Det gør jeg slet ikke, når det der kamera kører. Hva? Nej, jeg er enig. Der er simpelthen kamera, der er bedre ved os end andre, Thomas. Lige. Nå, nej, men det er ikke. Det er også det der med, det er jo ikke på sådan noget eller anden måde en highlight ting. Hvis man har et produkt, okay, har et keeper, det skal vise. Ja. Okay, det må gerne blive vist. Ja, men jeg vil gerne lige sige,
jeg er imponeret over, at man kan lave 12,5 timers